Mine herrer og kvinde, det er der forår, og vi ved jo alle, hvad det betyder. Ikke sandt? Blomster? Nej, Kridlinson. Det betyder kampister, skovture og friluftsmennesker. Og dermed øget risiko for brande. Skovbrande, græsbrande, hver type brand kræver særlige metoder og særlige redskaber. Som gummiskovle. Det er en branddasker, Elvis. Den er til at kvæle græsbrande med. Sig mig, Norman. Har du nogensinde sovet i et rigtigt telt eller lavet mad på et rigtigt lejrbål? Ja, selvfølgelig har jeg det. Masser af gange. Vel har du ej. Du prøvede engang at sove ude i haven, men du kom ind igen, da det blev mørkt. Ej, mor, jeg var kun tre. Norman, jeg spekulerede bare på, om ikke jeg skulle tage dig med på camping en dag. Jo, det vil jeg gerne. Det vil være fantastisk. Okay, hvis du så gerne vil, hvad siger du så til denne weekend? Åh, Trevor, det lyder pragtfuldt. At sidde ude under stjernerne kan være så sundt for sjælen. Jeg kan ikke vente. Men jeg... Ja. Jeg elsker den storslåede natur. Vel gør du ej, mor. Er du nu helt sikker på, at du ved, hvad du har med at gøre, Trevor? Jeg skal sige dig, at jeg er en meget rutineret campist, Sam. Jeg ved godt, hvordan man tænder et lejrbål. Jeg har engang været spejder. Undskyld, Trevor. Det var heller ikke for at betvivle dine spejderevner. Jeg mente bare Norman Price. Jeg forstår, hvad du mener. Norman? Kom herind og hjælp mig med mine kufferter. Hvorfor skal hunden nu også med? God tur, alle sammen. Måske skulle jeg ringe og advare redningsmandskabet. Bare for at være på den sikre side. Camping kan være meget farligt, mor. For det første skal man være på vagt over for vilde katte. Vilde katte? Ja, du behøver naturligvis ikke blive, hvis du ikke har lyst, mor. Du skal ikke høre på Norman. Der er ingen vilde katte på Ponty Panty bjerget. Hvorfor ikke? Hvad med dyr, der er flygtet fra zoologisk have og fundet tilbage til naturen? Vær nu ikke fjollet. Jeg så et program på tv om en blodtørstig løve, der huserede i omegnen i årevis. Om natten kunne man høre den brøle. Måske skulle vi lægge os tæt på bussen. Okay, gør du bare det, hvis du vil. Ellers kan du jo spørge Trevor, om han vil køre dig hjem igen. I mellemtiden vil jeg finde et godt sted at slå lejr. Tænk ikke på mig. Jeg kan sagtens klare mig mod en vild løve. Nå, mand! Vent! God Piola. Hvordan gjorde du det? Et gammelt forhørtetrik, jeg kan. Godmorgen, Mike. Sam her. Jeg har en hasteopgave til dig. Det er en hegnslåge på den højeste mark. Ja, nemlig Mike. Den er i stykker. Ej, mor. Jeg gider ikke mere. Jeg ved, du gerne vil ud og lege med dine venner, Norman. Men du har haft høj feber. Du er nødt til at blive helt rask. Godt. Nå, hvad siger du til et dejligt glas varm mælk? Okay, mor. Hallo? Hey, det er brandmand Sam. Og han er Ulla med. Kør så ind med dig, Ulla. Bare rolig, Sam. Vi passer godt på Ulla. Norman vil blive glad for Ullas selskab i dag. Ja, men lige så snart Mike Flot har repareret lågen, så kan hun komme ud på marken igen. Tak, Dillis. Ingen napperi, Ulla. Godmorgen, børn. Jeres vogn holder klar. Godmorgen, Mr. Evans. Jeg vil have bagsæde. Næste stop, Norman Price's hus. Ja, det er hurtigt klaret. Det blev vist bare en lappeløsning. Ja, de her skulle kunne gøre det. Mange tak. I har været et pragtfuldt publikum. Oh. Helen, skat, jeg kommer lidt for sent til frokost. Godmorgen, Dillis. Hvor er Norman? Han er stadig en smule sløj, Trevor. Sikken noget. Ønsk ham god bedring fra mig, ikke? Din heldige æsel, Norman. Heldig?
Jeg vil meget hellere uden at være fanget herinde. Beklager, Ulla. Mor siger, jeg skal blive indenfor. Nå, men et par minutter kan vel ikke skade. Den friske luft kan vel kun være god for mig. Ja. Jeg troede en tangindpakning var en slags sushi. Nej. Norman er sløj. Han ligger ovenpå. Elvis og jeg talte om at synge. Og så der var Ulla, siddende lige så stille og roligt midt på vejen. Det var godt, du reagerede så hurtigt, som du gjorde, Sam. Det kunne have været et rigtigt grim uheld. Ja, hurtige reflekser er en væsentlig del af brandmandsfaget. Au! Så er der te! Hallo? Vi har vist fået besøg af Kong Vinter i dag. Hvad Sam? Hvorfor gør du ikke bare som mig? Du får hurtigt varme, hvis du holder dig i bevægelse. Nu er det jo ikke alle, der har så meget energi at brænde af som dig, Penny. Sluder sammen. Selvom jeg er et par år ældre end jer to, har jeg stadig masser af sprald i mig. Men jeg mente ikke personligt på den måde. Jeg... Lige meget med det. Jeg siger da, jeg er frisk som en... Hallo! Det ser ud som om, at det bare er dig og mig, Lampimus. Men det gør jo bare overraskelsen endnu bedre. Jeg ved godt, det er gammelt, men vi har aldrig haft problemer med det før. Bare rolig, Bronwyn. Jeg skal nok få en op at køre igen. Så sandt mit navn er Mike Tommestik Flot. Der. Hej med dig, Sarah. Hvad står du og laver? Det er længe siden, jeg har set dig lege med dine dukker. Jeg leger ikke med dukker. Jeg er barnepige. Sarah? Hvor har du fundet den baby? Er du ikke lidt for ung til at passe på hende? Den baby ser da sjov ud. Ja, ikke? Han hedder Lampimus. Åh, Sarah, du er sjov. Ja, kom ind. Herr Brandmajor Steele, har du motioneret hele morgenen? Lige netop, Penny. Selvom du ikke tror det, så er jeg lige så rask og rørig som en 20-årig. Ah, det er jeg overbevist om, her. Jeg skal bare lige bruge en hændelsesrapportblanket. Ja, selvfølgelig da, Penny. Mange tak. Kom endelig snart igen, Trevor. Det skal jeg nok, Dennis. Jeg kommer tilbage, når jeg skal købe ind igen. En baby. Jeg elsker små babyer. De er så søde, når de er små. Men dog. Når man han har da dejligt krøllet hår. Jeg synes, du skal skynde dig videre og få den lille stakkel ind i varmen, før det begynder at regne. Stakkels barn. Han havde et lidt forret ansigt. Kom med ind i tørvejr. Hvor er den lille ballademager? Hvad? James? James! Hvor er du? Jeg er her. Hjælp! James, er du fanget bag alle de sten der? Ja, jeg vil ud. Ingen panik, James. Jeg ringer lige til brandmand Sam. Han bliver nødt til at hjælpe mig med at få dig ud derfra. Et stenskred på stranden har fanget James Jones. Brandmajor Steele er på stedet. James Jones er fanget under nogle klippestykker på stranden. Vi skal have radar med, Penny. Jeg må hellere lige ringe til Bronwyn.
Det her er et godt sted at gemme mønterne. Her kan brandmajor Stile helt sikkert godt finde dem. Åh, det lyder som Jupiter. Hvad må der sker? Herovre, Sam! Han er et sted nede under de sten der. Så Radar, find James til os. Med Radars gode lugtesans kan vi finde ud af præcis, hvor James er fanget. På den måde kan vi nøjes med at rykke på stenene lige rundt om ham. Gå, hund! Er du okay, James? Ja. Ikke en skramme. Jeg blev ikke ramt af noget. Jeg har bare spadet inde bag stenene. Penny, skynd dig at hente præsendingen i Jupiter. Vi bliver nødt til at lave en afspærring i tilfælde af, at der falder flere sten ned. Det skal jeg nok, Sam. Godt, at du kunne komme, Elvis. Tak, chef. Hej, hej, Sam. Sådan der. Forsigtig, James. Lad os lige tjekke ham en gang. Derover. Det var ikke kongeørne. Du har sikkert skræmt dem alle sammen væk, har du? Vel har jeg ej. Jeg ved, hvad jeg laver. Denne her sti ser lukket ud. Vi må vende om igen. Sludder, Mandy. Prøv at se stien. Den ser da helt fin ud. Prøv at høre Radar. Måske fornemmer han far. Hold nu op med det der. Det er en hund. En redderhund. Her, Radar. Apport. Se, Radar synes ikke, vi skal gå videre fra skiltet. Hunde kan jo ikke læse, Mandy. Jeg ved, hvad jeg laver. Vi vil kunne se, om stenen er usikker. Kom nu, Mandy. Det her er det bedste sted at finde ørne. De kan godt lide at bygge rede på afsides steder. Se! Kom så, min ven. Ej, kom nu, lille ven. Hold op med at fjolle rundt. Du skal ud i naturen, hvor du hører til. Smut! Du har vist passet og plejet den lidt for godt, Tom. Smut! Pokkers, nu igen. Ha, den fugl kan virkelig lide at være her, Tom. Bjergreder er jo heller ikke kun for mennesker. Hjælp! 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 Det er håbløst, Mandy. Der er ingen, der kan høre os herude. Hvad med Charlie? Han er alt for langt væk, Mandy. Han kan umuligt høre dig. Radar? Og hvem er det der? Åh, nej! Alarmcentralen, hvad kan jeg hjælpe med? Brandmand Sam, tak! Norman? Hvor tror du, du skal hen? Stuearrest! Op på dit værelse! Hvor er du bare fin. Hey, hov! Psst! Væk med dig! Charlie! Jeg forsøgte at skabe kontakt. Ja, det siger du ikke, ja. Hey.
dig dernede, Norman? Nej, det er det ikke. Oh! Det er en ulv! Oh! Gå ikke i panik, Norman. Jeg ringer til brandmand Sam. Norman, hent telefonen. Jeg kan ikke, mor. Jeg bliver bare spist. Og så brug brandalarmen. Det brænder ikke, men det er en nødsituation. Knus glasset. Men hvordan, mor? Der er for langt derhen. Hvad ved jeg? Smid noget efter den. Hvis bare jeg havde min fodbold. Så tag den. Den er bag ved disken. Okay. Jeg skal gøre mit bedste. Men jeg har kun ét forsøg. Det er lavprissupermarked igen. Åh, falsk alarm uden tvivl. Den der knægt, han er bare for meget. Mor, Sam kommer slet ikke. Han tror bare, jeg lader som om igen, og nu bliver jeg spist ligesom ham, drengen i historien. Det bliver vi begge. Jeg er bare så ked af det, mor. Det er hele min skyld. Jeg startede alarmen. Jeg vil bare have min fodbold igen. Åh, Norman. Det er Sam. Det er Sam. Forsigtig, ellers falder vi. Norman Price, nu må det her høre op. Sig mig, hvad laver I deroppe? Der er en ulv i forretningen. Se, den er bag ved disken. Virkelig, det er ikke for sjov. Det er jo ikke nogen ulv. Det er en ræv. Og den ser ud til at være skadet. Åh, lille stakkel. Hent fangarmen, Elvis. Åh, Sam. Jeg var så bange. Jeg troede ikke, at du ville komme. Vi skal rykke ud på nødopkalden, Norman. Også selvom vi tror, det er falsk alarm. Nu kan vi alligevel holde fest og synge sang i haven. Ikke brænde, siger du. Er du sikker? Helt sikker. Bare et slag. Åh, jeg er glad for, at strømmen er tilbage. Man ved aldrig, hvad Mike kan finde på af ulykker i mørket. Jeg er helt enig i Helen. Det er skam ikke alle, der kan bevare roen, når lyset går. Ja, så er der snart pølser alle sammen. Åh, og der kommer Helen. Åh, pragtfuldt. Jeg er kommet lige i rette tid, og jeg behøvede slet ikke at gøre noget. Det var også planen. Servietterne. Jeg henter dem. Nej, husk nu, at jeg sørger for det hele, ikke? Hjælp! Brand! Helen! Gør noget! En eller anden! Ring efter brandmand sammen! Åh, her, det brænder hos familie Fnot. Nej. Det har nok noget med strømafbrydelsen at gøre. Jeg er tilbage. For en kort bemærkning, kom sammen. Okay. Så der er altså ingen derinde? Nej, vi er her alle sammen. Godt. Penny, vi skal bruge røgdykkerudstyr. Okay, Sam. Find hovedafbryderen og sluk for strømmen, Penny. Der er slukket, Sam. Så når der er strømafbrydelse, skal man altid huske at slukke for komfuret. Ellers glemmer man det måske, når strømmen kommer tilbage. Ligesom jeg gjorde. Og læg aldrig noget som helst på komfuret, som for eksempel servietter. Ligesom jeg gjorde. Og jeg er ked af det. Jeg skulle have bedt om hjælp. Jeg prøvede at klare det hele selv, ikke? Specielt for dig, Helen. Her, tag en pølse. 1, 2, 3, dig. Der er ikke nogen sygeplejersker som dig.
sygeplejerske. Åh, det var fantastisk. Tusind tak. Her kommer din madmor. Hvor det dufter godt, Bronwyn. Jeg skal med på arbejde i aften, Helen. Jeg kan smække benene op. Ja, så må I tage til takke med min mad og hjælp fra mine to søde assistenter. God aften, Dillis. Hvor er Norman? Jo, han ville hellere skateboarde. Men se lige, hvad han har lavet til mors dag. Hvad er det? Det ligner en kapsel, der er summet fast på et stykke træ. James, vær sød nu. Det er en lysestage. Har du noget imod, jeg tænder den? Nej, Dillis, selvfølgelig ikke. Slet ikke. Mors dag er noget skidt. Alle mine venner er sammen med deres mødre. At køre på skateboard er vildt kedeligt, når man er alene. Tak, fordi du inviterede mig ud, Trevor. Det var en dejlig idé. Middag med levende lys. Undskyld. Rundt helt væk, Dillis. Brønd! Okay, alle sammen. Tag det roligt. Vi skal alle sammen ud af restauranten. Brænd nede på fiskecaféen. Brænd på fiskecaféen. Fart på, mande. Det er ikke falsk alarm denne gang, Sam. Charlie har selv slået alarm. Jeg ved, hvor det brænder henne. Penny og Elvis, I tager slangerne. Jeg går ind og tjekker, at der ikke er nogen tilbage derinde. Okay, Sam. Mor! Mor! Norman, bliv her! Men min mor er derinde! Din mor er derovre, Norman. Norman! Åh, mor. Jeg var så bange. Jeg troede, du var i fare. Åh, Norman. Så er du ikke helt ligeglad med mig alligevel? Selvfølgelig ikke. Du er jo min mor. Der er en mønt. Jeg ønsker, at lejeren kommer tilbage. Lejeren! Mor! Mor! Det virkede! Det virkede! Lejeren er nede i brønden! Lejeren? Hurtig, mor! Ring til brandmand Sam! Lejeren nede i brønden! Gå, hånd! Det er Bronwyns kat, Lion. Den er faldet i brønden. Du må hellere ringe til bjergredderne. Be Tom om at komme i firehjulstrækkeren. Jeg er glad for at se, at bjergredderne vil rykke ud for en kat. Ja, selvfølgelig, Bronwyn. Bjergredderne er faktisk ikke kun til for mennesker. Der er de, Penny. Nej, Tom. Kan vi bruge dit kranspil til at sænke mig ned med? Intet problem, Marker. Okay, Tom. Okay, Penny. Okay, Sam.
Angelslejren. Åh, fantastisk. Lejren, hvor skal du nu hen? Stakkels dyr. Han skal sikkert bare strække benene efter at have været dernede. Mit ønske gik vist også i opfyldelse. Lejren har lært ikke at jage fugle mere. Måske havde du ret, mor. Måske er drømmen virkelig magisk. Og måske bliver jeg virkelig en rigtig prinsesse, når jeg bliver stor. Prinsesse Sara. Det kan jeg lide. Det klæder dig. Sæk en skrækkelig larm. Det er jo testen, Dillis. For at vise, om brændalarmen virker. Du store flammehav, hvad var det? Ej, en flammermus. Den sidder fast i mit hår. Hold den der. Mor. Norman Price. Det er skrækkeligt. Hjælp, hjælp. Tag det nu roligt, Dillis. Jeg tager den. Det er slet ikke nogen flagermus. Det er et pragt eksemplar. Brandmajor Stil. Hvor er du sød. Men nej, med pragt eksemplar mente jeg... Hvis I to snart er færdige, så lad os tjekke nødudgangen. Nå, udgangen lader til at virke. Brandmajor Stil er overhovedet ikke spor sjov. Der må der være nogen her, der sætter pris på et godt flyveshow. Nå, men alting lader sig at være i orden, Dillis. Men du må ikke opbevare tomme kasser og papiraffald på den måde. Papir og pap kan udgøre en stor brandrisiko. Tak, jeg må sige, at jeg har været en stor hjælp. Det mindste, jeg kan gøre, er at byde på en kop te. Nej, tak, Mrs. Price. Jeg tror, Sam og jeg må se at komme videre. Vi mangler stadigvæk en hel masse besøg. Kom så, Sam. Au! Hvor i alverden kom den fra? Norman Price! Nej, ikke ham igen. Kom her! Hey. Jeg troede, det var oplysningsdag om brandsikring. Ikke følge efter Norman Price-dag. Men i det mindste kender jeg et sted, hvor jeg ikke stod ind i brandmajors stil. Der er nemlig ingen, der brandsikrer en brandstation. Her bliver min hidtil bedste flyver. Mesterpiloten Norman Price er vendt tilbage. Nu skal jeg bare finde nogen, der sætter pris på flyverne. Rødja for farer, rødja hvad jeg siger. Hold nu op med det der, drenge. Undskyld, det er en rigtig ørehænger. Jeg kan ikke få den ud af hovedet. Men find et andet sted at synge den. Fint nok. Jeg er fri her i eftermiddag. Jeg synger den bare på stranden. Okay, Nipper. Jeg tager snoren af dig nu. Vær nu en rigtig god hund, ikke? Jeg kan ikke gå et skridt længere. Se, der er far James. Det er mor Sarah. De kan vist ikke høre os. Rigtig god tur! Godt så. Tid til vores frokost. Lad os se, hvad far har pakket til os. En borddug. Fornemt. Og nogle sandwiches. Nej! Nipper! Slemme hund! Han er ikke slem, Sarah. Han er bare sulten. Hallo, skat. Jeg kommer nu.
Sikke noget da. Kan du gå? Prøv at træde ned på benet. Au! Det er sikkert brækket. Oh, det er også din skyld, sådan at løbe væk. Jeg sagde, at han var en slem hund. Jeg ringer til far på båden. Oh, nej, hvor er min telefon? Jeg er sikker på, at jeg tog den. Far gav den til mig. Bare rolig, Sarah. Jeg skaffer hjælp. Det er Sam. Sam! Hjælp! Hjælp! Oh, han kan ikke høre mig. Rød er for far, og rød er hvad jeg siger. Åh, oh, der er Bronwyn. Åh, oh, han tror vist bare, jeg hilser. Jeg må prøve at forklare ham, at vi har brug for hjælp. Tænk, at jeg glemte min telefon. Rød betyder far. Rød betyder... Oh! Genialt! Hjælp! Hjælp! Rød betyder far og rød. Far! Jeg sidder fast, Sarah. Hjælp! Prøv dig! Norman-mand er på vej! Norman, stop med det pjat! Du er ikke en rigtig superhelt! Jeg lurer tilbage efter Brandmann Sam. Hjælp! Nogen er kommet til skade på stranden. Nogen er kommet til skade på stranden sammen. Det er et job for kystvagten. Du og Penny må tage ned til redningsbåden. Hvad er der sket her, Charlie? Hej sammen. Ikke noget særligt. Jeg ramte bare en sten og røg over bord, ikke? Og min fod sidder fast i hummerfælden. Jeg kan ikke komme op. Sikke noget. Jeg dykker ned og kigger på det. Du var vist far på, da du ramte den sten, hva' Charlie? Jeg ved det godt. Jeg prøvede bare på at være en helt. Din helt er i tv nu. Jeg er bare så flov. Ikke så flov, som jeg var i morges, da jeg opdagede, at badeforhænget var væk. Shh, nu kommer det bedste af det hele. Hvad så med Norman, mand? Jeg er også en helt. Norman! det var tredje gang, Sam kom til undsætning i dag. Og det er mit badeforhæng. Norman? Halløj, Norman. Er du på skattejagt? Ja, men jeg har kun fundet drivtømmer. Se, jeg har fundet et fossil. Det er en ammonit, og den er millioner af år gammel. Endnu ældre end dinosaurerne. Sejt! Men en dinosaur havde alligevel været sejere. Der var dinosaurer her omkring. Nogle steder kan man faktisk se deres fodspor bevaret i jorden, som det her. Wow! Jeg går på jagt efter dinosaurus fodspor. Rolig nu, Norman. Du må vente lidt. Tidevandet er på vej ind, så du risikerer ikke at kunne komme væk. Hyt med det. Her. Du må få min ammonit, hvis du vil. Virkelig? Tak, Trevor.
Godt klaret, mænd og kvinde. Ilden er slukket. Men se! Bare rolig her. Det er bare en dukke. Jeg henter den ned. Selv dukker kan have brug for redning, Crittenson. Og sommetider er den hurtigste måde at klare det på ved at bruge den gode gamle brandmandslift. Samt vil nu demonstrere, hvordan man gør. Bemærk, hvordan en god brandmand altid balancerer sikkert på sine fødder. Her brandmajor Stil, er alt i orden? James, Sarah. Jeg har noget, I garanteret aldrig nogensinde har set. Hvad? Det her er en baby-dinosaurus. Det er ikke nogen dinosaurus. Den er ammonit. Dem har vi set masser af før. I tror bare, I er så kloge. I har garanteret aldrig set en rigtig levende en. Selvfølgelig ikke. Der er jo ikke nogen dinosaurer tilbage. Vel er der så? Jeg så en på stranden, og jeg ved endda, hvor den bor. Vel gør du ej. Jeg skal vise dem. Måske skulle du holde lidt fri fra Wilder-stil. Du har muligvis sprunget et ledbånd. Snik snak. Der er ikke nogen, der skal komme og pylre om mig. Jeg er klar som en... Måske kunne jeg godt trænge til at ligge lidt ned. Det ville nok være det klogeste. Ja, sådan der. Og nu tilbage til stranden. Dinosaurus fodspor. Tvillingerne vil helt sikkert tro, at de er ægte. Tak, Sam. Jeg troede aldrig, jeg skulle komme ud igen. Nej, jeg havde den altså først. Du havde den sidste gang. Det er altså snyd. Ej, hold nu op, I to. Alle spande er da fuldstændig ens, ikke? Bare nej. Den, der har lykkespanden, finger altid flest muslinger. Hvordan kan en plastikspand bringe held? Det er der masser af ting, der kan, Charlie. For eksempel denne lykkesten. Måske skulle jeg bare tage lykkespanden, for så er der jo ikke noget at skændes om, vel? Okay, Norman. Det er en rigtig god idé. Far! Jamen, Norman har jo aldrig prøvet at have lykkespanden før. Jeg tør ved på, at jeg kan samle flere end Sarah og James til sammen. Der er overhovedet ikke noget held med den her spand. Ja, det er bare ærgerligt, vi ikke samler krabber i dag, Norman. Her, lad mig hjælpe dig. Muslingerne sidder fast på klippen, ser du. Du skal bare lige gøre sådan her. Far! James prøver at tage mine muslinger! Nej! Helt ærligt, I to! Fald nu lige lidt ned. Far! Der er virkelig held ved den her spand. Det er kun fordi far gav dig alle vores muslinger. Jamen, det er jo ikke nogen konkurrence. Vi arbejder sammen om det. Prøvet alt sammen, men han vil ikke komme ned. Åh, stakkels lion. Måske skulle vi prøve med redningssaksen. Nej, vi kan da ikke fælde et stakkels forsvarsløst træ. Hvad har det her træ nogensinde gjort jer? Bare rolig, Bronwyn. Der skal ikke fældes nogen træer her. Mine ben, de sidder fast. Nej! Det går ikke. Jeg sidder fast. Hjælp! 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 Hjælp!
og så væltede den ned over mig. Men du vidste jo, at de kunne være farlige, som far han sagde. Jeg ved det. Det er min skyld. Jeg sagde, han var bange. Nå, okay. Men det er vigtigere nu at få den væk fra ham. Det går ikke. Den rykker sig ikke. Prøv lige at høre en gang. Den tigger. Jeg må hellere hente hjælp. Du må ikke gå fra mig, Sarah. Bliv her, Sarah. Så henter jeg hjælp. Kasse vasket op på stranden, og den tigger. James Jones sidder fast under den. Stranden sammen, så hurtigt som muligt. Person fast klemt under kassen. Vi er der så hurtigt som vi kan. Og vil du bede Penny holde udkig efter dem her, major? Skal jeg nok sammen. Jeg nåede lige at sige, at det var en stille dag. Jeg kan se dem sammen. De er nede ved de store klipper. Tak, Benny. Vi er på vej. Sam, jeg er bange. Bare rolig, James. Vi får dig snart ud. Sarah, gå du bare tilbage til caféen med Mandy. Sarah, du må undskylde, jeg sagde, du var kedelig. Jeg vil gerne lege en anden gang. Det lover jeg. Hvad tror du, det er, Sam? Ja, det er svært at sige, men vi må hellere skynde os. Vi må løfte kassen væk fra James' ben, så forsigtigt vi kan. Hvordan går det, James? Jeg er ude! Hvad det end er, så bliver det lige højere. Ved I, hvad det lyder som? Ure. Masser af... Her og her og der, brandmænd sammen, altid vores sted.